altså, villaen begynder virkelig også at blive tom nu. Og det synes du? 8 mennesker. Vi kan ikke engang fylde værelserne op. Nej, det kan vi faktisk ikke engang. Jeg håber, vi får suiten i aften. Så. Ja, vi er enige. Det synes jeg, vi fortjener. Jeg synes også, vi fortjener suiten. Vi har ikke nogen i sovemøde, så vi skal... Vi er omringet af kærlighed. Det er fucking klamt. Det er fucking klamt. X on the Beach har kølet alle vores fyre ud herinde, så selvfølgelig skal mig og Emilie lige bede til X on the Beach-guden, om vi kan få lov at få suiten i aften. Kære X on the Beach-guden. Jeg føler, at kæresteparrene, de har det allerede så de godt har haft hinanden. Det så godt, og de har det stadig dejligt. Så de har det lige så dejligt inde på en af de andre værelser. Så nu fortjener vi den suite. Det gør vi. Skal vi sige amen? Amen. Amen. Jeg håber så meget, at X on the Beach-guden lytter til os lige nu. Altså, vi vil så gerne. Hold da kæft, en god bøn, hva'? Ja, det var fandme god. Nu starter. Det har været en sindssyg dag. Vi kommer ud sammen af en smal lille sti igennem noget flot natur. Tæt på kysten. Kommer ind, ser en kæmpe bar. Og vi skal lave drinks! Ja. Og så satte vi os bagefter og drak vores drinks. Og fik snakket. Og nogen konklusion? Jamen, Marcus, han var jo så sød at spørge mig, om jeg ville være X on the Beach-caster. Jeg vidste det! Endnu en gang sagde hun nej. Nå. No. Okay. Okay. What? Okay. Ej, er du dum, eller så ville hun sige ja, mand. De eneste to piger tilbage, Emilie. Skal vi lege vildernes bedste kysser? Jeg tænkte bare, vi skulle slikke og kysse på dem. Det er blevet for kedeligt herinde i villaen. Vi skal hygge os. Der er tre låste par, kærester, puha, nej tak. Vi skal spice lidt op. Ja, lad os gøre det. Ja. Okay, du starter der, jeg starter der, så bytter vi. Hvilken leg er det her? Ja, det er sgu en kysseleg. Hvem? Hvad? Åh, det er en fucking kysseleg. Det er ikke en leg mere. Det er en stensakspapirleg. Det er sgu ikke en leg. Emilie og Liv, de prøver virkelig at lave rav i den. Hey! I har været ude på ballade før, I er igen. Sæt jer tilbage. Hvad foregår der? Vi sidder to låste drenge med X on the Beach-kærester. Og de der to singler, der prøver virkelig at få os til at kysse. Okay. Eller har de chancen for, at du kysser mig og Emilia 1-2? 3, 2, 1. Sprang farlig cocktail. Det beskriver nok også godt, ikke skat? Det vil jeg sige, skat. Altså, det her dangerous zone. Oh, yes. Det lyder langt væk af ballade. Det lugter lidt af rav. Jeg melder mig ud. Skal jeg gøre en del af det der? Jeg har faldet i den fælde en gang, og det gør jeg virkelig ikke igen. Ja, løb I bare så. Hold da op. Hvad foregår du? Fuck. Fuck nogle tørre kiks. Ja, det var lidt tørt. Det var fucking tørt. Jeg har ventet rigtig længe på det øjeblik. Og jeg føler, i aften, så skal jeg bare tage mig mod til det her og snakke med Liv. Men skal vi blive X on the Beach-kærester også, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Jeg har haft lyst til at spørge dig langt. Jamen altså, jeg har følt lidt sådan specielt det seneste døgn her. Ja. At det er sådan, der er mange søde mennesker, men... Vi er virkelig kommet tæt på hinanden. Vi er kommet tæt på hinanden, og jeg føler, at sådan, jeg har altid sådan haft lidt øjne for dig. Ja, i lige måde. Du har altid jeg har bare været lidt tur indrømme det. Nej. Emilia, kom i din hånd. Nu bliver vi forenet som det fjerde par her i villaen. I villaen i Brasilien. Emilia og Liv er de nye X on the Beach-kærester. Så er det bare smukt. Nu må jeg kysse. Min næse er helt flad. Længe leve kærligheden. Ja, meget. Jeg skal 100% lige fortælle Jette, hvad Emilia og Liv har været ude at prøve på, ved at få mig med i en meget, meget sketchy leg. Da mig og Marcus var derovre, så var de sådan... Altså Emilia og Liv, de var sådan... Nå, nu skal vi lave kysler, nu skal vi lave kysler, og sådan noget. Og så var jeg sådan... Du ved... Jeg kunne godt mærke, at de sådan prøvede sådan low-key at lukke mig til at bare kysse med dem, ikke? Selvom det er en leg-lounge, men vi var kun fire mennesker. Ja. Altså mig og Marcus, og så sådan mig og Marcus, vi kiggede på hinanden og sådan... Det skal vi ikke. Ej, det forstår du? Ja. Og så var sådan, jo, kom nu, hvorfor er I kedelige? Så både Liv og Emilia. Emilia og Liv,
Kan I ikke bare lige stoppe for en gangs skyld? Men jeg synes, det er sådan noget, jeg synes, det er så barnligt. Ja, det er lidt irriterende. Altså, du skal slet ikke føle noget. Altså, usikkerhed eller hår. Det gør jeg heller ikke. Eller jalousi eller noget. Hey. Det er en perfekt afslutning på i aften for mig og Nicole. Vi løber præcis ligesom de andre par, der blev Ex on the Beach-kærester. Få Sweden og kom op og hygge os. Oh my god, tablet. Kom nu, skat. Kom nu, skat. Er I klar? Ja. Ja. Som det nyeste kærestepar i villaen er Sweden jeres. Sådan. Den kan ikke gå til andre end mig, Nicole. Emilia er liv. Wow. Min bøn er blevet hørt. Det lyver jeg nu for Sweden. Ah, yeah. Så vi er også blevet Ex on the Beach-kaster nu, så... Nå, ej, hvor dejligt. Tillykke. Gud, ja, I matcher jo også, jo. Selvfølgelig, vi kaster jo. Vi sagde med jer. Så nu er vi... Fire kærestepar i villaen. Ja, det er skønt. Endnu en gang, som det har gjort så mange gange før mellem Liv og Emilia, lugter det langt væk af rav. Hvad filen? Ja, den var jeg ikke klar på. Nå, skal vi høre god stemning? Ja, det lugter altså ikke. Altså, vældig, hvorfor er folk sure? For at være helt ærlig, reaktionerne fra de andre, ikke de bedste. Ja, Miles talt pist på Liv og Emilia. De har lavet en masse ting ind i villaen, og det ramte mig lidt i går. Ja. Så vil jeg starte ikke for at hænge nogen op på noget og få dårlig energi. Bare ved, at alt det med rager for sjovt ting der. Vi har sagt det et par gange før, synes ikke det er sjovt. Så synes jeg egentlig bare, vi skal stoppe med alt sådan noget. Folk har virkelig været mere sure, end hvad jeg havde regnet med. Altså. Det er mere det... Da jeg kom ud med noget og følte det lidt mere bare som at I er skid på, hvad det betyder for ellers andre at være Ex on the Beach-kærester. Vi har kæmpet en del for det. Nogle har haft det lidt sværere end de andre med at få følelsen ud. Jeg føler overhovedet ikke mig, Nicole, vi er blevet respekteret som Ex on the Beach-kærestepar. Okay, jeg kan godt forstå det, men I må også forstå mig. Vi sidder tilbage her som de eneste to singler i alle samme par, som vi vælger at blive Ex on the Beach-kærester. Ærligt, kan I godt spørge under... Må jeg snakke? Sorry. Kan I godt bare under os det så? Uden at tage det så personligt? Jamen, det er ikke noget med at onde. Det med, bare fordi I ikke har nogen skal I, så gør den bare for at gøre det. Må vi ikke nyde vores tid? Gud fanden må I nyde den. Gud må I så. Men jo. Der er andre måder at nyde den på, så end I, bare så lige at fandme. Så I synes, det er meget altså, mod jer, hvis vi vil at blive... Nej, det er bare lidt at gøre grin med det, synes jeg. Det er jo, bare det, hvordan man vælger at tage det. Vi gjorde det i sjov. Ja. Vi sad vitterligt derovre og gjorde det i sjov. Stemningen her til morgenmaden er skide elendig. Folk er pisse sure. Må vi lige trække vejret? Oh yeah. Altså, I skal bare forstå, at vi tager den nu, så vi ikke behøver at gå rundt hele dagen og snakke i krone. Sådan altså, ikke tage det sådan der, som skæld ud, men tage det bare men som... Men altså, man føler sig jo lidt attækt. Jeg føler faktisk ikke rigtigt, at jeg skal undskylde over for nogen. Jeg hygger mig, jeg har det godt, og jeg har ikke haft nogen bad intentions, så jeg føler ikke, jeg har noget at undskylde for. Men det er jo sygt, at du aldrig sådan der bare kan sige, okay, ved du hvad? Det sagde jeg jo. Ja, hvorfor stopper du så? Hvorfor bliver du så ved? Det er dig, der irriterer mig nu, fordi du provokerer mig. Okay. Det ved du også godt. Men hvor mange gange, når du prøver at invitere andre, okay, så kan man godt tige stille og tænke, okay, fint nok. Men hver gang, hvis der er en, der irriterer dig en lille smule, så skal du sige noget. Ja, fordi jeg skal sige noget. Nu den skal du bare sige, Alhaji, lad være med at svare igen. Lad være med at køre videre. Nej, lad os bare stoppe den der, okay? Bare se det som, at vi, så bruger vi ikke mere tid, altså mere tid på det i dag. Så lad os bare stoppe den der. Jeg er mega træt af folk inde i villaen lige nu. Jeg synes bare, at de overdriver det hele. De tager ting så personligt, og kan vi ikke bare hygge den sidste tid, vi har sammen?